kvalifikation, der finder sted her på Vojens Speedway Center. 16 ryttere er mødt til start med verdensmesteren Erik Gunnarsen i spidsen. Og de kæmper om 7 pladser ved det nordiske VM-kvalifikation, der finder sted den 4. juni i Tampere i Finland. Og for en gang skyld, havde jeg nær sagt, er vejrguderne med os her i Vojens. Små 20 grader og en lille bit smule solskin gør, at i hvert fald de ydre rammer er til stede for et godt speedway-træf. Men inden vi skal i gang med dagens første heat, skal vi over til vores hovedkommentator Nick Horup, der har en ganske særlig medkommentator ved sin side. Ja, og den specielle gæst, jeg har, det er ingen mindre end Tommy Knudsen selv, aktiv kører i mange år og speedway-stjerne 6 gange verdensmester. Men Tommy, det specielle for dig, det er jo, at du netop selv har stillet op som favorit til en af pladserne til at komme videre fra sådan en VM-kvalifikation på dansk grund, som vi ser i dag. Og det lykkedes ikke for dig. Er det ikke bare en walkover for topkørerne? Jo, det er altså her i dag er der nok 3 kører, man absolut må sige, de er næsten sikre, men der kan ske alt under et løb som VM-kval. Selvfølgelig alle kørerne har mange nerver på, og et enkelt maskinstop eller en udelukkelse, så kan du godt være i problemer. Og vi er så småt ved at være klar til første heat, hvor vi i rød hjelmfarve har Jan Jakobsen fra Fjeldsted på bane 2 med blå hjelmfarve, Peter Ravn, der kører fra Bellevue, som sagt, på bane 3 med hvid hjelmfarve, endnu en hjemlig kører, Ole Hansen fra Fjeldsted, og med gul hjelmfarve på yderbanen, John Eskildsen fra Frederikshavn. Tommy, hvem er din favorit i det her aftens første heat? Ja, det må helt sikkert være Peter Ravn. Jeg satser på, at han vinder dette heat. Peter Ravn, som vi altså har i blå hjelmfarve på bane 2. Peter Ravn var holdverdensmester i det nummer 83 og 84. Starten er gået, og det er Peter Ravn, der kommer først ind i første sving. Uha, men her bliver han godt presset af Ole Hansen. Peter Ravn får afværget Ravns angreb. Peter Ravn, John Eskildsen og Jan Jakobsen. Og det er jo sådan i speedway, at hver helt består af 4 opgang. Eskildsen og Jan Jakobsen. Og det bliver Peter Ravn, der får de 3 point foran Ole Hansen, John Eskildsen, mens Jan Jakobsen bliver sidst med 0 point. Peter Ravn vinder af aftenens første heat. Og vi er klar til heat 2 her i den danske VM-kvalifikation. Og der har vi med rød hjelmfarve på bane 1, Allan Johansen fra Fjeldsted, 20-årig ungt stortalent. Med blå hjelmfarve med nummer 7, Brian Karker fra Svinderne her i billedet. Med nummer 8 er det Hans Nielsen, som er nok så bekendt, kører på yderbanen her i sit første heat. Og inden for Hans Nielsen med hvid hjelmfarve, Kenneth Arnfred. Og det er et heat, hvor de især måske skal lægge mærke til Brian Karker med blå. Hans Nielsen kender vi jo hans kvaliteter, men netop Brian Karker har i år vist sig som en af dem, der kan løfte arven efter Tommy Knudsen, Hans Nielsen, Erik Gunnarsen og Jan O. Petersen. Den kun 22-årige kører, der kører professionelt i Swindon, viste allerede her for 14 dage siden sit store potentiale, da han satte alle favoritterne til vægs i Tops guldvareløb her på Vojens Speedway Center. Tommy, hvad er din vurdering af en mand som Brian Karker? Han er virkelig godt kørende i år, og jeg tror også, han kan true Hans her i det første heat, hvor han er på indersiden af Hans, så det bliver spændende at se. Og vi er ved at være klar. Startsnoren er klar. Man lægger altså især mærke til med blå hjelmfarve Brian Karker, den kommende mand. Kan han allerede her i anden heat lave den mindre sensation og slå sølvvinderen fra VM, Hans Nielsen, på yderbanen.
Karker, der presser Hans Nielsen ud. Hans kommer ikke forbi. Flot, flot kører det, unge Brian Karker. Uha, der det. Flot, flot. Ja, hvis Brian Karker, han bare kan holde ind på banen i de næste tre omgange, så tror jeg ikke, Hans vil hente. Er han dygtig nok til at holde en mand som Nielsen bag sig? Det kan han godt. Han er meget rutine. Han kører jo i fire forskellige ligaer. Ja, så han kører en masse løb. Og han har også godt spring her på Hans. Det kan godt være svært her i begyndelsen af løbet at hente en kører, der er i førerposition. Jeg kan se, at banen den er lidt overvandet, men det skal nok tørre ud lidt senere. Og vi er ude på sidste omgang med Brian Karker på vej til en overraskende heatsejr over Hans Nielsen, den tidligere dobbelte individuel verdensmester. Og det bliver Brian Karker, der kører den unge svinderkører. Brian Karker, Hans Nielsen, Allan Johansen og sidst med nulspring, Kenneth Arnfred. Brian Karker, 3 point i sit første heat og en understregning af hans store, store talent. Og her skal vi se. Tommy, prøv lige at lægge mærke til det og så fortæl, hvad der sker. Altså, Brian han laver en god start, Hans er næsten med, men han er ikke langt nok frem til at kan komme ind over Brian. Og Brian han holder fint ind på banen i det første sving og kører Hans en lille smule ud. Men det er vel ikke noget ulovligt, ikke mere? Nej, nej, slet ikke. Nej, det er jo perfekt. Og andre deltagere her i heat 3. Det er på inderbanen med den røde hjelmfarve John Jørgensen fra Coventry og kører også fra Holstebro i Superligaen. Med blå hjelmfarve, som sagt, Jens Stegmann. Hvid hjelmfarve, Torben Hansen fra Vojens. Og med gul hjelmfarve, Jens Henry Nielsen, bror til en vis Hans Nielsen. Jens Henry Nielsen er dog stærkere i 1000 meter i langbanedisciplin. Men er en ganske stabil Superliga-kører. Men i 3, det burde blive John Jørgensen på inderbanen, rød hjelmfarve. Men lad os nu se. Og det er John. Kom til køren her. Store problemer for Jens Stegmann. Det er et kæmpe forspring til John Jørgensen. Ja, John kom godt i gang der. De andre de fik ikke så godt første sving. Jeg tror, at Jens Stegmann han ramte et hul og kørte lidt for langt ud. Så John har fået et langt forspring. Næsten en halv længde her, det tror jeg ikke, han bliver der, fået. Der er et par store huller ind i det tredje sving. Jeg kan se mange af kørende, de her problemer der. Jørgensen tilbage, fuld kontrol over sagerne. Nummer 2 i øjeblikket er det Jan Stegmann. Så er det Jens Henry Nielsen på tredje pladsen. Og sidst Torben Hansen. Sidste omgang. Opvisningsstil af John Jørgensen. Ind i sidste sving, og det bliver 3 point til John Jørgensen. Så bliver det 2 point og en anden plads til Jan Stegmann, 1 point til Jens Henry Nielsen og 0 point til Torben Hansen. Og i billedet med nummer 15, rød hjelmfarve, den regerende verdensmester Erik Gunnarsen. Og ved sin side i blå hjelmfarve har han som ind ingen anden end Jan O. Petersen, klubkammeraten fra Cradley Heath. Manden, der vandt VM-bronze, og også har en sølvmedalje, VM-sølvmedalje i samlingen. Lille Jan O. Petersen, som har været... Der har vi ham, Jan O. Petersen, har været nede på 48 kilo. Men han er begyndt at gå til bodybuilding, som han siger, den lille fynbo. Og det har bragt hans kropsvægt helt op på 50 kilo. Men det er vel, Tommy, lidt et problem for Jan, den lille vægt, han har. Nej, det er nok en fordel for Jan at være så let. Lige, undskyld, Tommy, jeg skal lige tage heatet her. Heat 4, hold op, eller opstilling. Det er Gunnarsen på inderbanen med blå hjelmfarve, Jan O. Petersen. Så er det Per Sørensen fra Slangerup, de danske Superliga-mestre i hvid hjelmfarve. Og ryderbanen Henrik Christensen fra Bradford. Ja, det bliver spændende heat, det her. Erik på inderbanen, han er nok den bedre starter af Jan af de to der. Men Jan, hvis man har Jan bag sig, så skal man altså ikke slappe af et sekund, fordi han er en fighter, han bliver ved. Ja, Jan er jo faktisk verdensberømt. Han er måske verdens bedste til at komme bagfra, er han ikke det? Det er han nok, ja. Det så man også sidste år i VM-finalen her i Vojens, hvor han kørte forbi Erik i deres sidste heat.
en afgørelse, som virkelig bragte dem, der har tvivlet på ærligheden i speedway-sporten, på ret spor, da klubkammeraten Jan O. Petersen slog Erik Gundersen i et VM-heat og tvang Gundersen ud i en omkørsel om VM-guldet med Hans Nielsen. Fjerde heat. Starten er gået, og det er Erik Gundersen på inderbanen. Jan O. Petersen kæmper med Henrik Christensen. Helt ud i banen kommer Jan O. Petersen. Regerende verdensmester fører an. Problemer for Gundersen. Det er jo lige før det gik galt der. Der er nogle mægtige huller i banen. Og der kunne du også se, at Erik fik meget lidt med baghjul. Men retter den flot op, ikke? Han var lige ved at gå bag af den, men han klarer den. Ja, han er nok lidt bedre på. Der må virkelig kæmpes for sagen i dag. Anden omgang er de udbrud på vej op. Mod vålesnoren igen. Til sidste omgang. Og se hvordan jeg nu stadigvæk retter op. Den mand giver aldrig op, men forsøger han udenom. Men Erik afviser angrebet. Og Jan forsøger igen et sidste desperat helt ud i yderbanen. Men det bliver Gundersen foran Jan O. Petersen. Og tredjepladsen går til Henrik Christensen. Fjerdeplads og 0 point til... Undskyld. Jo. Fjerdeplads og 0 point til Henrik Christensen. Og 1 point på tredjepladsen til Per Sørensen. Her er de to klubkammerater, siger tak for et forrygende godt speedway-heat. Eller i hvert fald dramatisk speedway-heat, Tommy. Puha. Jeg bliver helt nervøs, når jeg ser og kigger på det her. Så prøv at se nu her. Nu tror jeg, vi ser det her i slow motion, hvor Erik han får for meget træk på. Han rammer et hul her i det første sving. Kan du sige til, når han rammer et hul? Ja, der kommer han langt ud med baghjulet. Og så får den lige pludselig bid her. Og det er altså lige før Erik han må af cyklen der. Ja, det er ikke, men han klarer den. Det er flot klaret, ikke? Det var godt klaret, det er det, der måske kendetegner en verdensmester fra... Helt sikkert, ja. Hvis vi andre havde sat os op på cyklen. Ja. Ja, det her i de flotte billeder ser vi virkelig den fight, der var mellem Jan O. For det er jo sådan, når Jan O. er bagved en, man kan aldrig slappe af. Nej, ser det i starten igen her. Ja, Jan han stylet i starten igen. Det gør han altså tit, det der. Det mister han mange starter på. Det er netop det med hans svage kropsvægt. Han kan have problemer. Altså, jeg ved som ikke, om det er hans vægt, der gør det. Det er nok koblingskontrollen, der ikke helt er så god som måske Eriks. Jeg tror, han kører med nogle meget hårde koblinger, derfor så springer den lidt ud af starten. Men flot mestret af Gundersen. 3 point i sin første start. Erik Gundersen, der var du nær kommet op og ride for alvor der. Hvad er det i grunden, der sker der i første sving? Jeg rammer et spor i banen, som faktisk slår mig ud af kontrol. Jeg rammer for meget ved i svingen, og der sker det her, cyklen stejler for mig. Og her kan vi se det her på monitoren. Ja, jeg kommer lidt for spids ind i svingen, kan man se, og jeg træder lidt for hårdt i broadside-bøjlen der, og pludselig så rejser den sig for mig. Jeg var faktisk klar allerede på det tidspunkt der, at det kunne gå galt det her. Men altså, som sagt, jeg tror, vi får den lige her om et øjeblik. Den kommer, jeg ligesom lokker lidt op med den, og så rammer jeg for meget bid i banen, og så stejler den for mig, og der får jeg altså reddet den på en eller anden mirakuløs måde. Det var meget heldigt, det der, det må man sige. Hvad er der flere af den der slags huller ude på banen? Nej, det er der sådan set ikke. Den er lidt svær her til at begynde med, men nu kører man rundt med slæbet derude og får den jævnet ud. Man har vandet meget hårdt på banen på grund af det gode vejr, vi har haft, og det er man ikke ligefrem vant til her i Vojens. Nej, Tommy talte noget om, at man måske har overvandet den lille smule. Føler du også det? Nej, det synes jeg sådan set ikke, fordi vi får et bedre speedway-løb jo længere hen i stævnen, vi kommer, i det vi får mulighed for at lave nogle gode forbikørsler. Og her er heat 5 med rød hjelmfarve Henrik Christensen, der er blevet ny professionel kører i Bradford i England. Blå hjelmfarve Jan Jacobsen, hvid hjelmfarve Allan Johansen og Torben Hansen med gul. Allan Johansen, der kommer først ind i svinget. Presset af Henrik Christensen, men her gik Jan Jacobsen forbi ham. Jan Jacobsen, Allan Johansen.
Men der er sket et styrt her. Det er Torben Hansen fra Vojens. Det ser ikke godt ud, og der er også løbet af flaget af. Uha. Det så ikke godt ud, det der. Nej. Så du, hvad der skete, Tommy? Ja, jeg så det næsten ikke engang, men jeg tror, han stod for mig på tværs og væltede simpelthen den forkerte vej over. Hvad er det, de laver nu? Det er vigtigt at få hjælpen af ham med det samme, ikke? Nej, det synes jeg ikke. Altså, det er tit, hvis jeg styrter, så det første, de gør, det er at ryge hjælpen af. Og det er ikke lige sagen. Det er godt lige at komme lidt til sig selv, så man kan fortælle dem, hvor det gør ondt. Og vi er klar til omstarten her i Heat 5. Det var desværre sådan, at Torben Hansen, der styrtede, måtte køres på hospitalet i ambulance, og han har sandsynligvis brækket et kraveben. Torben Hansen kommer ikke med, så vi har kun tre kører her i omstarten i Heat 5. Og det er blandt andet her med rød hjelmfarve, Henrik Christensen fra Bradford. Det er med hvid hjelmfarver nummer 5, Allan Johansen fra Fjeldsted, bare 20 år, stort talent. Og det er med blå hjelmfarve Jan Jacobsen, også fra Fjeldsted. Henrik Christensen, Jan Jacobsen 0 point efter deres første start, Allan Johansen et enkelt point. Taberen her er så godt som ude på den videre vej mod VM-finalen i München. Og Tommy, hvem er din favorit i det her heat? Ja, det bliver nok Allan Johansen. Han lavede en perfekt start i det første heat, og det tror jeg også, han gør igen. Han er et af de unge store talenter herhjemme. Allan Johansen med hvid hjelmfarve på yderbanen. Og det gør han, skærer flot foran Jan Jacobsen og Henrik Christensen. Og det er Allan Johansen foran Jan Jacobsen og Henrik Christensen. For den engelske klub Kings Lynn. Ja, han har kørt Kings Lynn i 2 år. Han kom til England for 3 år siden, og han kørte for Hackney den første sæson. Og her er han helt suveræn på vej mod det ternede flag. Og 3 vigtige point til Allan Johansen. Og der bliver 2 point til Jan Jacobsen, kollegaen fra Fjeldsted, og et enkelt point til Henrik Christensen. Og vi er klar til aftens 6. heat, som bliver et af de virkelig interessante her med nummer 14, Janu Petersen, som har 2 point. Det er jo slået af Gunnarsen i sit første heat. Og han skal kæmpe mod hvid hjelmfarve Peter Ravn fra Bellevue, der står på 3 point. Vandt jo i flot stil sit første heat. Janu Petersen, tror du ikke, han tager det heat her fra inderbanen, Tommy? Jo, han er i hvert fald favoritten, men nu må vi håbe for ham, at han kan holde cyklen nede ude i starten. I det foregående heat, der stylede han lidt. Men Peter Ravn, han starter også virkelig godt i dag. Så det bliver spændende. Ja, og manden, de har der med blå hjelmfarve, John Jørgensen, har også tænkt sig at lege med, for han har faktisk også 3 point. Altså med rød hjelmfarve, Janu Petersen, blå John Jørgensen, hvid Peter Ravn og gul på yderbanen. Kenneth Arnfred fra Esbjerg. Men Janu Petersen har jo dårlig råd til kun at få 1 eller 0 point her. Han skal jo gerne op og have 3. Ja, han vil gerne have 3, altså han satte 1 til i det første heat. Så altså okay, en tredje plads, det kan også gøre det, men så skal han også lave mange point i de sidste 3. Og det giver nærmere. Vi er klar til starten. Det er Jan Olof, der kommer bedst ind i svinget. Uha, der er store problemer i det sving. Det er Jan Olof. Foran John Jørgensen. Og
så er det en larmfred, der kommer op på tredjepladsen. Nede bagved, det kan I ikke se billedet. Vi kunne se, at Peter Ravn han fik maskineskade, men den gik i gang igen. Jeg ved ikke, hvad der skete. Så han nede på sidste plads, Peter Ravn. Overraskende, Peter Ravn nede som nummer 4 og sidst. Men Jan O. Petersen i suveræn stil foran John Jørgensen. De to er jo et fætter, så det bliver i familien. Ud på sidste omgang. Lille Jan O. der er en af fælles mest populære kører. 3 point til Jan O. Petersen. 2 point til John Jørgensen. 1 point til Kenneth Arnfred. Og 0 point til Peter Ravn. Men i aften gælder det stadigvæk den danske VM-kvalifikation, og de 4.000 tilskuere kan se frem her til heat 7, hvor vi igen skal se den tredobbelte verdensmester, Erik Gunnarsen. Individuelle tredobbelt, skulle jeg jo sige, for Erik Gunnarsen er jo indehaver af 16 VM-titler, hvilket er rekord gennem tiderne for alle kørere. Han slog med sin sidste VM-titel, legendariske Ivan Major fra New Zealand. Ingen har nogensinde vundet så mange VM-titler som Erik Gunnarsen her med blå hjelmfarve og rygvest nummer 15. Og han skal op mod på inderbanen Jan Stegmann, der har 2 point. Erik Gunnarsen har selv 3 point. Og så årets fund, Brian Karker med 3 point. Og yderst Ole Hansen Fjeldsted med 2 point. Så det er lidt af et superheat, vi skal se her. Nu skal det blive spændende at se Tommy Knudsen, om Brian Karker kan gøre det samme ved Gunnarsen, som han gjorde ved Hans Nielsen. Ja, Erik han har nok den fordel. Han starter på indersiden af Brian. Så jeg tror, Erik han vinder det heat her. Men Brian han har vist, at han godt laver nogle gode starter ind imellem. Spændende bliver det i hvert fald. Ja, Erik Gunnarsen har jo haft lidt problemer i starten af den engelske sæson. Han har jo ikke været helt suveræn kørende i England. Nej, problemet er for mange af kørende, de skal bruge nogle de nye lydpotter, og han har haft lidt problemer med at få motoren tunet rigtigt til de nye potter. Men Erik sagde selv her kort før vi gik i gang i aften, at nu er han på toppen igen, og lad os se her i heat 7. Det er Erik Gunnarsen, og det er Brian Karker, der angriber ham på ydersiden. Gunnarsen Karker. Uha, det er frisk kørt af Karker der. Han kommer forbi Gunnarsen. Ej, det er flot kørt. Flot kørt af Brian Karker. Fremragende speedway. Brian Karker foran Erik Gunnarsen, foran den tredobbelte verdensmester. Det var virkelig godt kørt af Brian. Han satsede alt ude på yderbanen, hvor man kan se, at der er mere løs belægning, og derfor fik han mere fart på cyklen. Gunnarsen vil blive ved med at presse ham her, hvor der er halvanden omgang tilbage. Men det bliver svært. Det bliver svært, Brian Karker har kontrol over tingene. Jeg tror ikke, han kan hente Brian længere. Han er virkelig godt kørende. Ja, det er flot. Topklasse af Dansk Speedways nye stjernenavn. Og han gør det, Brian Karker slår verdensmesteren. 3 point til Karker, 2 til Gunnarsen og 1 til Ole Hansen fra Fjeldsted. Og 0 til Jan Stegmann. Virkelig en demonstration af, at der ikke var nogen tilfældighed, det han lavede for nylig i guldbarløbet. Nej, man kunne se det, at Erik han ligesom ville køre sikker, ikke også? Ikke lave nogen dumheder ind i det tredje sving, og Brian han satte alt, og ja, her kan vi se, han kører ud i det løs og får mere bide med baghjulet. Og der holder hvor Erik han står meget på tværs lige midt i svinget, hvor han nok mister en 3-4 meter på Brian. Og her tager han ham. Og går så flot ind og lukker af for Gunnarsen igen. Stærk kørsel. Her ser vi starten igen, som Gunnarsen jo tager. Og se, der er det allerede, at Brian Karker siger, okay, så må jeg den lange vej udenom. Det kan jo være dødens bord yderst, men Karker gør det virkelig flot her. Fuld kontrol, bliver ved, hænger på yderbanen.
Og der er der fuld gas på håndtaget der stadigvæk. Helt klart, ja. Brian Kauer, du lægger ud med to heatsejre over henholdsvis Erik Gundersen og Hans Nielsen. For 14 dage siden vandt du guldbarløbet her i Vojens. Har du en forklaring på, hvorfor du er flyvende for tiden? Jeg har egentlig ikke nogen speciel forklaring. Jeg har fået lavet en ny motor her i år, og den går simpelthen fantastisk. Og det er nok en af grundene til det. Jeg er begyndt at starte meget ved, og det har jeg aldrig kunnet før, så det er en af grundene til det i hvert fald. Derudover så kører du i fire forskellige ligaer. Er det en del af forklaringen på, at det går så godt? Jeg kører en 3-4 løb hver uge, og det er helt sikkert, det giver en hel masse rutine. Og mange af de andre kører kun i England, så det giver en hel masse rutine, og det bliver du bedre af, det er klart jo. Men kan det ikke blive for meget i grunden, når man kører 1.500 speedway-løb om året? Og det er samtidig for mig. Det er ikke kørselen, ikke det værste. Det er alle de der rejsen rundt omkring i alle lande, og det er hårdt. Hvis du slår dig igen til München, og du skal være med for første gang ved rigtig VM, hvad vil så for dig være en tilfredsstillende placering? Og nu skal jeg lige gå videre herfra i dag, og jeg har 3 heat endnu, og det er meget hårdt. Der er mange gode kører med i dag, så der kan nå at ske meget, så med lidt held, så tror jeg på, det går. Her ser vi rød hjelmfarve John Eskildsen. 1 point indtil nu, Hans Nielsen. 2 point, Jens Henry Nielsen. 1 point, og Per Sørensen Slangerup. 1 point. Så situationen er igen for de tre andre kører her. De skal op og have, om ikke 3, så i hvert fald 2 point for at hænge med og blive blandt de 7 ud af de 16 kører, der kommer med til den nordiske VM-kvalifikation 4. juni i Finland. Kørerne under 2-minutters reglen nu, det er jo sådan, at når man først er rullet ind på slakkerne, så skal der, må der ikke gå mere end 2 minutter, før man er klar. Når de ser, at kørerne ligesom bakker frem og tilbage med maskinen og tramper lidt i jorden, ja, så er det for at finde det bedste bid, ikke? Det er simpelthen for at finde et sted i banen, hvor man kan få mest bid med baghjulet. Og vi er ved at være klar til starten. Hold øje med blå hjelmfarve, Hans Nielsen. Til højre for sig har han med hvid hjelmfarve broren Jens Henry Nielsen. I øvrigt feltets veteran med sine 33 år. Og det er Hans Nielsen, Kina Lovay, og fra John Eskildsen. Kommer lidt langt ud i banen, Hans, men får den reddet op igen. Og det er Hans Nielsen for John Eskildsen, Jens Henry Nielsen og Per Sørensen. Den position, den fraviger Hans Nielsen ikke, det tør jeg godt sige. Ja, Hans har et godt spring her. Og der er stor kamp nede på de sidste pladser, der ikke er på skærmen. Ja, her ser vi. Jens Henry er lige kommet forbi John Eskildsen. Det er nede i de mere forrækkelse afgrunde, der sker her, men der er det til gengæld også intenst om de to vigtige ja, point. John Eskildsen fik så kæmpet tilbage på anden pladsen igen. Ja, John Eskildsen med røde hjelmfarve nu foran Jens Henry Nielsen. Jens Henry, han smutte helt ned på fjerdepladsen. Og her skal vi til heat 9 i den danske VM-kvalifikation. Med rød hjelmfarve Kenneth Arnfred, der har 1 point. Med blå hjelmfarve Per Sørensen Slangerup. Og med hvid hjelmfarve Jan Jakobsen Fjeldsted. Begge har 2 point. Og på yderbanen Jan Stegmann 2 point. Og vi er klar til heat 9. Banen med nummer 11, Jan Stegmann. Der kommer ind og lukker af fra inderbanens Kenneth Arnfred fra Esbjerg. Så er det på tredje pladsen Per Sørensen Slangerup. Men Jan Stegmann. Flot kørsel af Wolverhampton-køren. Bagved Stegmann er det stadigvæk med en rød hjelmfarve. Kenneth Arnfred, der har en meget hård kamp med Per Sørensen. Det er anden pladsen, der bliver afgørende her, og de er ude på sidste omgang. Jan Stegmann klar nummer 1. Og det er stadigvæk Kenneth Arnfred, der holder anden pladsen. Jan Stegmann 3 point. Kenneth Arnfred 2 point. Per Sørensen 1 point.
og der var 0 point til Jan Jakobsen Fjeldsted. Vi skal lige se heatinddelingen her i heat 10. Inderbanen Jens Henry Nielsen, blå Allan Johansen, hvid Erik Gunnarsen og gul Peter Ravn. Og det er lidt overraskende, Allan Johansen, der har 4 point her. Et mere end Peter Ravn. Flot kørt af den kun 20-årige Allan Johansen fra Fjeldsted. Jens Henry Nielsen her fra Brovst har et enkelt point. Klar til aftens 10. heat. Og verdensmesteren Erik Gunnarsen klar først ind i første sving. Men bliver presset af Peter Ravn. Og Peter Ravn presser stadig Gunnarsen. Og på tredje pladsen er det Allan Johansen. Gunnarsen, Peter Ravn, Allan Johansen og sidst Jens Henry Nielsen. To omgange tilbage. Men verdensmesteren i fuld kontrol over situationen. Så lige Peter Ravn slog sig tilbage. Peter Ravn koncentrerer sig nu om at holde de 2 point. Og et enkelt point til Allan Johansen og 0 point til Jens Henry Nielsen. Her med rød hjelmfarve Hans Nielsen Oxford og Brovst. Det er jo sådan, at Hans Jord har valgt at køre Superliga for Brovst også, og det kan de blandt andet glæde dem til her på TV2 i morgen, når vi sender direkte fra Fjeldsted kanonmatchen mellem Esbjerg, Holstebro, Fjeldsted og Brovst. Og i spidsen for sit mandskab, der får de Gunnarsen fra Esbjerg, Hans Nielsen fra Brovst, John Jørgensen fra Holstebro og Jan O. Petersen fra Fjeldsted. I morgen eftermiddag på TV2. Tommy Knudsen, hvordan er det at komme ind som reserve, relativt ukendt kører Jan Petersen og skal op mod Hans Nielsen og en Jan O. Petersen? Tror du, han selv tror på sin chance? Nej, det, han får det meget svært her. Altså, hvis han kan få et point her, så tror jeg, han er glad. Det er virkelig et hårdt heat med både Hans Nielsen og Jan O. her. Jan, han starter ude på bane 4, og det tror jeg, han er godt tilfreds med. Altså, bane 4 er yderbanen, og her har vi netop Jan O. Ja, så skal vi jo heller ikke glemme køren med hvid hjelmfarve Ole Hansen. Han er faktisk en af de rigtig gode danske, så jeg må sige, det er vores bedste betydning amatører, og han har 3 point nu, og har chancen for at komme med til den videre på vejen mod München. Det har han, så skal han også ud og lave i hvert fald 2 point. Han skal lave 2 point her, lad os se, om han gør det. Det er Hans Nielsen, og fra yderbanen kommer Jan O. Petersen. Og det er flot, flot kørt af Jan O. Han laver virkelig en kanonstart ude på bane 4. Men der er ikke længere imellem dem, at Hans kan vel nå det. Og der så vi lige, Jan O. fik godt bid der. Det gjorde han. Øget afstand. Du kan også se, at de kører længere og længere ud i banen efterhånden, som det løse belægning bliver flyttet ud for at få den hurtigste linje. Anden opgang, anden runde i gang. Og nu ser det altså ud til igen. Jeg så lige, Hans Nielsen kigger sig faktisk kun tilbage. Det koncentrerer sig om de 2 point nu. Jeg tror, Hans han satte sig bare på 2 point nu. Gerne har brugt for at stå en forspring. Det er svært at hente det. Og det er jo sådan, at selvfølgelig ville kørerne gerne til tops i aftens danske VM-kvalifikation, men det vigtigste er altså at komme med blandt de 6, der går videre. Og her er i hvert fald 3 point til Jan O., 2 til Hans Nielsen og 1 point til Ole Hansen. Og det blev, som vi sagde, en tof aften for debutanten, reserven Jan Petersen. 0 point. 3 point til Jan O., der nu er oppe på 8 point, og næsten så godt som sikker på vej mod Finland. Skal op på 10, men han har 2 starter mere til at få dem. Her ser vi Jan fra yderbanen. Her fører Hans altså, jo stadigvæk. Hans, han laver egentlig starten der,
Men Jan har fordelen ved at have yderbanen, og han kom ud til, til det... Du siger det fordelen, altså, Tommy. Altså fordelen er, at han rammer belægningen før Hans og får mere bid. Og når først Jan kommer foran, så er han svært at hente. Ja, det er ikke noget, der passer Hans Nielsen, at du har stået to gange på en aften i tre heat. Nej, det er nok ikke noget, han kan lide, men altså hovedsagen i aften, det er simpelthen at gå videre. Her har vi opstillingen. Rød hjelmfarve Henrik Christensen. Blå John Eskildsen, der har 3 point. John Jørgensen med 5 point. Og Brian Karker med 6 point. Og netop John Jørgensen og Brian Karker, der her er ved siden af hinanden, ja, de to, de kæmper jo om den plads på det danske speedway-landshold, de regerende danske speedway-verdensmester, som du har måttet sige farvel til, Tommy, på grund af dit uheld. Så hvis Brian Karker også kan sætte John Jørgensen på plads, ja, så er pladsen vel hans. Det er i hvert fald svært at komme udenom, hvis han sætter de tre største danske navne til vægs her. Men lad os nu se Brian Karker på yderbanen inden for John Jørgensen. Og det er John, der kommer bedst til start, John Jørgensen. Brian Karker forsøger igen fra yderbanen. Og han gør det! Han går udenom! Det er da fantastisk. Flot, flot kører der Brian Karker. For anden gang i aften vælger han at gå udenom. Ja, der kan man se, Brian han gjorde næsten det samme. Som Jan gjorde mod Hans i det sidste heat, da han kom ud i det løse og fik mere bid end John. Det er en flot taktisk kørsel også. Han ser det derude. Altså, Brian han har sikkert set i det foregående heat, at det er meget bid på yderen, og derfor satte han på at gå derud. Det er en mand, der virkelig giver stjernenavnet noget at tænke over her på vej ud mod sidste omgang. Brian Karker foran John Jørgensen, og nede bagved er det... Er det Henrik Christensen, der kæmper med John Eskildsen om et enkelt vigtigt point? Karker, John Jørgensen, og så bliver det Henrik Christensen, der får det enkelte point foran John Eskildsen. Og der er virkelig begejstring for Brian Karker her, det forstår man godt. 22-årig gut, der kører i Swindon. Ja, her kan man se, at John han, lavede egentlig starten på samme måde som Hans før. Men Brian han, får mere træk på uden på John. Og han når lige at komme forbi op ad langsiden her. Det er jo meget svært for John at stoppe Brian derude, så skulle han have været meget langt ud. Og her har vi stillingen efter 12 heat, hvor alle kørerne har været ude 3 gange. Brian Karker nummer 1 med 9 point, Jan O. Petersen 8 point, Erik Gunnarsen 8 point, nummer 4 John Jørgensen 7 point, nummer 5 Hans Nielsen 7 point, nummer 6 Peter Ravn 5 point, og det er jo de 6, der går direkte til den nordiske kvalifikation. Og så er der Allan Johansen også på 5 point, og Jan Stegmann på 5 point. Det de så der, der hang ned fra gashåndtaget, det er den såkaldte dødmandsknap, der sikrer, at motoren går i stå, hvis køreren bliver slået af cyklen og bliver slået bevidstløs, så ryger den snor af og lukker af for gassen. Har du nogensinde haft brug for den, Tommy? Flere gange, ja. Altså, jeg tror, det er nok 9 år siden, de lavede en regel, hvor man skulle køre med dødmandsknap. De ser den her. Man kan se, han tager den på der. Altså, det kan ske, hvis man ryger af cyklen og bøjer gaskabel, når den står på fuld gas, så kan cyklen så fare vildt rundt på banen. Og trækker og køren med. Det er simpelthen grunden til, at man har lavet den regel. Fornuftig sikkerhedsfaktor i en farlig sport. Og vi er klar til 13. heat. Og det er et kanonheat. Og her skal I igen se fra inderbanen aftens store navn, Brian Karker. Og skal det lykkes ham alle gode gange 4, skal han få ram også på Jan O. Petersen i den hvide hjelmfarve. Vi tillader os lidt her at se bort fra Jens Henry Nielsen og Jan Jakobsen, så kan de gøre mine ord til skamme, men det må blive Brian Karker og Jan O. Petersen. Ja, det bliver nok svært for Brian Karker at lukke af for Jan ude på bane 3. Hvis Jan han kan ramme
yderbanen før Brian, så kommer han nok ud af et andet sving først. Ja, det er virkelig spændende duel, vi skal se her. Det gør det. Og det vil jo give unge Karker et helt utroligt moralsk rygstød, hvis han også får ramt på Jan O. Petersen. Så har han slået her i aften i den danske VM-kvalifikation i Vojens, så har han slået verdens nummer 1, 2 og 3. Inden starten her har han 1 og 2, og hans skalp får han også Jan O. Petersens. Det er Jan O. Petersen, der går først ind i svinget, og Brian Karker helt ned på 3. 4. pladsen nu. Det er Karker på andenpladsen. Det er Brian Karker med en rød hjelmfarve på andenpladsen med nummer 7. Men Jan O. Petersen ude mod stålet i spidsen understreger den form, som gør, at mange gør ham til VM-favorit i år. Jan, han har været virkelig godt kørende i den British Liga i år, og han viser også her, at han kører stærkt. Men det er stadigvæk flot, at Brian Karker, der holder en sikker andenplads foran Jan Jakobsen nummer 3 og Jens Henry Nielsen nede på sidste og fjerde plads. Jan O. Petersen i mål, 3 point, 2 til Brian Karker, et enkelt til Jan Jakobsen. Men i hvert fald i det heat her, skal Peter Ravn og Jan Stegmann, de skal begge to i hvert fald have et par point for at kunne føle sig nogenlunde sikker. Og det har vi her, det er Peter Ravn, der har 5 point. Så er det Henrik Christensen med bare 2, og han må sige sig at være ude. Så er det Hans Nielsen med 7 point, 2 eller 3 point til Hans her, så er han hjemme. Så 3 point er han hjemme i hvert fald, og Jan Stegmann med 5. Så det gælder især for Peter Ravn og Jan Stegmann, de to, der ligger og kæmper sammen med Allan Johansen i øjeblikket om den afgørende 6. 7. plads. Peter Ravn har jo haft et par sæsoner, Peter Ravn, som de ser ind med en rød hjelm, hvor han har været lidt for fuld af uheld, men han tror på, at i år bliver hans år. 14. heat. Og det er Peter Ravn, der får en flot start. Røde hjelmfarve, Hans Nielsen, nummer 8, presser ham på yderbanen, og Hans kører forbi, tror jeg. Ja, det gør han. Flot, flot kører der Nielsen. Går ind nu, og nu lukker han af. Der er han suveræn, Hans Nielsen. Ja, der kunne man se igen i det første sving, at det var en fordel at komme ud fra yderbanen. Peter Ravn, han lavede start, men Hans, han fik mere træk på rundt i det første sving. Det er jo meget sjovt og rart at få frisk, at man kan sige, at det er på yderbanen. Trækket ligger, vi ser så tit i speedway, inderbanen, alt afgørende. Bare på meget fys, men det er det bestemt ikke værd i aften. Jeg ser masser af god speedway, masser af overhalinger. Med Hans Nielsen på vej ud mod sidste runde. Det gule flag, som starten selv står med, det betyder jo sidste runde. Hans Nielsen foran Peter Ravn. Henrik Christensen på tredjepladsen. Og det bliver den stilling her, hvor Hans med et flot forhjulsløft går over og sikrer sig de 3 point. Der bliver 2 til Peter Ravn, der er et enkelt til Henrik Christensen, og der er 0 til Jan Stegmann. En fæl en for Jan Stegmann. Wolverhampton-køren med 0 her, sætter ham slemt tilbage i kampen med Peter Ravn og Allan Johansen om de 2 sidste pladser til den nordiske VM-kvalifikation. Ja, her ser vi starten igen. Ja, Peter Ravn i rød, ja, han laver en perfekt start og presser Hans lidt ud i banen der. Og håber på, at han kan nå først rundt i svinget inde på inderen. Men Hans, han kører ud og rammer træk lige her. Der får han bid. Som skyder cyklen fremad og forbi Peter Ravn. Her er det jo flot, det Hans laver. Altså, arbejde det bliver gjort rundt i det første sving. Ja, der kan blive hård kamp om pladserne her, i hvert fald mellem John Jørgensen og Allan Johansen. John, hvis han kan vinde heatet her, så er han næsten sikker på at gå videre. Det er John Jørgensen, som de har i hvid hjelmfarve på bane 3. Og på ydersiden af sig har han Allan Johansen fra Fjeldsted, stortalentet, som har haft en god aften, og med 2 eller 3 point absolut har en god chance for at komme videre. Det er i så fald være hans
første gang, han kvalificerer sig videre til anden runde i VM-sammenhæng. De prøver virkelig på at finde det bedste bid op ved startsnoren nu. Vi må øvrigt sige, Tommy, det har været nogle meget perfekte starter, vi har set. Der har ikke været nogen som helst slinger i valsen. Nej, jeg synes også, dommeren har haft rimelig godt tjek på tingene på startstedet. Ja, det er jo også sådan, at der i år er kommet en ny og hård regel. Bare man kører ind i tapen, som kørerne kalder det, startsnoren, for vi er mere dødelige. Kører de ind i startsnoren bare en enkelt gang, ja, så er det ud og vælger tilbake. 15. heat. John Jørgensen med hvid, første ud i svinget. Ja, rejses på yderbanen, Allan Johansen. Så forsøger Allan Johansen, der skulle han forsøge indenom, det gør han ikke. John Jørgensen holder stadig. Baser. Kamp også om 3. og 4. pladsen. Det er i øjeblikket Ole Hansen, der har 3. pladsen. Men John Jørgensen godt på vej til at sikre sig en deltagelse i den nordiske. Mangler halvanden omgang nu. Det ser ud til, at du har fået 2 pladsen. Ja, det kan jeg godt lide at se det der. Det kan være, at du kan få mere arbejde i efter det her, ja. Nej, jeg har nok at se det. Jeg skal også tage lidt ro. Det blev John Jørgensen foran Allan Johansen. Og så var der et enkelt point til Per Sørensen på 3. pladsen. Og 0 point til Ole Hansen. Og heat 16 her. Erik Gundersen som sagt på yderbanen. Og så har vi inderst Jan Petersen, Kenneth Arnfred fra Esbjerg, John Eskildsen, der kører fra Frederikshavn. Og Jan Petersen er som sagt reserven på inderbanen, der kom ind i stedet for Torben Hansen. Men Erik Gundersen på yderbanen, hvor han jo altid tit har følt sig vel tilpas, han bør få 3 point her. Ja, han er stor favorit til dette heat. Han holder også ude på bane 4. Og 3 point her vil bringe Erik på vej mod München. Og han gør det, det er flot, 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 ind af Gundersen. En hård kamp om andenpladsen i øjeblikket mellem Kenneth Arnfred og reserven Jan Petersen. Hvis Erik holder op førstepladsen her, så er han helt sikker på at gå videre til den nordiske finale i Finland. Vi har set et træder i aften. Han har det jo ellers lidt med, måske, hvis ikke det er et VM-finale. Så han sørger for at komme med, men han har jo kun den helt store motivation på selve VM-aften. Der er han til gengæld også helt stor. Ja, Erik han har lidt på evnen, at han kan virkelig sætte sig op til de store løb. Og derfor ser man nok også nogle gange, han klarer sig knap så godt i mindre vægtløb. Men her ingen svinger i valsen, Erik Gundersen. 3 point. 2 til Kenneth Arnfred. 1 til reserven Jan Petersen. Og 0 til John Eskildsen fra Frederikshavn. Og Gundersen klar til nordisk finale i Finland. Og her kan de se stillingen efter 16. heat, hvilket betyder, at alle kørerne har været ude 4 gange. De mangler kun et heat hver nu. Og det er på de 7 vigtige første pladser, der giver kvalifikationen til videre deltagelse i VM-serien. Nummer 1, Erik Gundersen 11 point. Nummer 2, Jan O. Petersen 11 point. Nummer 3, Brian Karker 11 point. 4, John Jørgensen 10 point. Hans Nielsen samme pointtal. Peter Ravn på 7 point. Og med nummer 7, Allan Johansen på 7 point. Ja, det er et virkelig hårdt hit det her. Og jeg tror, John Jørgensen ude på bane 4, han er glad ved de 10 point, han har før dette hit. Det kan jeg godt forstå, hvis han er. Ja. Han skal op imod verdens, så vil vi godt sige, Soren, 2 bedste speedway-kører på papiret. De har domineret international speedway de sidste 5 sæsoner, har delt VM-titlerne imellem sig i de sidste 5 sæsoner. Først 2 til Gundersen, så 2 til Hans Nielsen, og så 2 Erik Gundersen den sidste år, den tredje. Jan Jakobsen i rød hjelmfarve må nøjes med statistrollen her. Hans Nielsen i blå, Erik Gundersen hvid, og yderst John Jørgensen, der har gjort det godt, solidt, flot i aften med 10 point. Men før det her heat,
aftens sidste heat for de fire kombattanter. Ja, der har Hans Nielsen 10 point, Erik Gunnarsen et enkelt mere, og være vist på, at de er sat op nu. Erik Gunnarsen er hvid, Hans Nielsen i blå. Prøv at se, hvor tæt de ligger på hinanden. Det er som to boksere, der prøver hinanden af. De er jo ikke ligefrem verdens bedste venner. Erik Gunnarsen dybt koncentreret. Hans Nielsen lige ved siden af sig. Og der går starten, det er Gunnarsen, det er Gunnarsen. Og Hans, det er speedway. Gunnarsen foran Nielsen, det er flot, flot, flot. De to var millimeter fra hinanden. Ja, Gunnarsen forrest, så prøver Hans Nielsen udenom derude, hvor der er hvid. Gunnarsen går helt ud, flot, går ud og lukker yderbanen. Ja, det er jo meget tæt på hinanden, Hans og Erik i det første sving. Erik laver starten, og Hans han prøver på at følge med ham til løsbelægget derude, og de var lige ved at kollidere. Og så er John Jørgensen lige ved den interne rivalisering mellem Gunnarsen og Nielsen og snuppe andenpladsen fra Hans Nielsen, men Hans får lukket af. Ja, Gunnarsen stadig kurs der, hvor køerne er ude på sidste omgang. Gunnarsen, Nielsen, John Jørgensen. Sidste desperat forsøg af Hans Nielsen, men det bliver Erik Gunnarsen, Hans Nielsen, John Jørgensen og sidst Jan Jacobsen. Og det er bestemt en sejr, som Erik Gunnarsen er tilfreds med. Han var allerede i den nordiske VM-kvalifikation, men prestigen i at slå Hans Nielsen, den er stor, og han bliver i hvert fald aldrig træt af det. Du har jo også været en del af den rivalisering, Tommy, da du var bedst og på toppen. Det er vel sådan. Skal vi lige vende tilbage til det her? Skal vi lige se starten igen? Det er Gunnarsen med hvid, Hans Nielsen i blå. Ja, de er næsten lige tidligere nede i svinget. Ja. Og her prøver Hans på at, ligesom at køre Erik lidt ud i banen. Men Erik han får først bid med baghjulet. Med nummer 16, Per Sørensen på yderbanen og med gul hjelmfarve. Ved siden af ham er det Brian Karker med hvid, med blå er det Peter Ravn, og inderst har vi Jan Petersen. Og det er jo nu, Tommy, her i Brian Karkers sidste heat, at vi skal se, om han også er stabil. Han har haft det virkelig godt i aften, og selvfølgelig er det flot alene, at han har 11 point, men det er vel også i sådan et forholdsvis på papiret let heat, man skal vise sin klasse. Ja, altså så let er det heller ikke. Peter Ravn, han ligger på bane 2, han har 7 point. Så han er desperat for at vinde det heat her. Så det bliver, han ved, han skal vinde. Det bliver en kamp mellem Brian Carver i hvid og Peter Ravn i blå. Peter Ravn lavet starten her. Så angriber Carver, som han har gjort hele aftenen så flot. Og nu går han udenom. Peter Ravn er ved at køre ham ud. Jeg er hængende, har du hængt derude i halvanden omgang. Det er et flot speedway, det der. Går han forbi nu, Tommy? Jeg tror, han kommer forbi. Ja, han gør det. Ja, han kommer forbi. Ej, det er flot. Der så man igen, at man kan få mere fart på i det løse blæk, hvis det kendes. Og der satte han altså virkelig højt dernede. Højt satsning mellem vinder. Virkelig godt kørt. På vej ud på sidste omgang. Den mand er da utrolig. Det er virkelig ikke bare en enlig svale. Vi så ham for 14 dage siden gøre det i guldvareløbet, og han gør det også i aften. 3 point til Brian Carker, 2 til Peter Ravn, 1 til Per Sørensen og 0 point til reserven Jan Petersen. Jan O. Petersen kan jo med en hitsejr her sikre sig en omkørsel om den endelige sejr i aften med Erik Gunnarsen og Brian Carker. Men det er måske nok så interessant at kigge på manden i den røde hjelmfarve på inderbanen. Den røde hjelmfarve, Allan Johansen, kun 20 år fra Fjeldsted, en af feltets yngste kører, hvis han ikke er den yngste. Han er den yngste kører, rent faktisk, for han står på 7 point. Og får han 3 point, er han stensikker med i Finland. Og 2 point er vel også lige ved at kunne gøre det. Det er jo et større regnskab her. 2 point, så kommer han til at ligge og slås med Peter Ravn om det, men en sejr til Allan Johansen, og han er på vej til sin første videre deltagelse i BM-samlingen. Men han er oppe mod Jan O. Petersen på bane 2.
Og Jano Petersen giver ikke nogen fribilletter, selvom det er hans gamle klubkammerat fra Kjeldsted. Jano Petersen kører altid for sejren, og det skal han bestemt kun have ros for. Jano Petersen først, og nu er han kommet til den tredje plads. Det er placeret af Jan Stegmann. Jano Petersen foran Jan Stegmann, så det er Allan Jørgensen. Jano Petersen tid til at se sig tilbage på vejen til 3 point. Jano Petersen og en omkørsel om aftenens førsteplads med Gunnarsen og Brian Carver. Sidste runde i aftenens heat. Jano Petersen. Og lille Jano, 3 point. Uha! Tommy, det var da lige lykkedes, ikke Allan Johansen? Jeg tror næsten, han kom forbi Jan på stregen der, forbi Jan Stegmann. Og det skal blive spændende at se, om Brian Carker kan sætte verdens nummer 1 og 3 til vægs her i aftenens sidste heat. Ja, han har... Det er frisk tip, Tommy, tror du på det? Ja, han har jo vist, han kan gøre det. Han har slået både Erik og Hans tidligere i løbet. Men jeg tør ikke at sætte penge på nogen af dem. Og det er ikke hvem som helst, han er oppe mod. Det er virkelig et åbent hit, det her. En flot afslutning på en flot Speedway-aften. Og de kan jo møde flere af stjernerne igen i morgen, når TV2 sender Superliga direkte. Starten er gået. Brian Carker yderbanen. Men det er Gunnarsen fra inderbanen. Foran Jano Petersen. Og så Carker indenom. Øj, det er flot Speedway. Spændende. Gunnarsen. Jano Petersen, Brian Carker. Men vær vist på, at Jano Petersen har ikke opgivet det der. Nu prøver Jan indenom. Jan forsøger alt her. Men Erik, han kører en god linje der. Du kan se, at de begynder at køre lidt længere inden igen. Det løs belægning, det kom alt for langt ud, nu for at kan hente. Og det bliver ikke Brian Carker den her gang med nøjes med tredje plads i den danske VM-kvalifikation. Ja. Men stadigvæk kamp her, hvor der mangler en omgang. Jano Petersen, hvor de kæmper hårdt, de to klubkammerater. Jan fik for meget træk på baghjulet der, stejlet ud. Ud i Erik, sådan set. Og prøver Jano Petersen indenom igen. Sidste sving, to sidste sving, men Jan prøver igen stadigvæk. Det er et flot speedway. Kommer han indenom? Det gjorde han ikke. Men det var tæt på. Puh, og det var også tæt på et sammenstød tidligere der. Det var spændende tak for en herlig match, siger Gunnarsen til Jano Petersen. Og det siger tilskueren også. Og efter de to omkørsler her i den danske VM-kvalifikation blev slutstillingen Erik Gunnarsen nummer 1, 14 point. Jano Petersen, 14 point. Nummer 3, Brian Carker, 14 point. Nummer 4, Hans Nielsen, 12 point. Nummer 5, John Jørgensen, 11 point. Nummer 6, Peter Ravn, 9 point. Og det er altså de 6 kører, som går direkte i den nordiske finale. Og på 7. pladsen, manden der får en ekstra chance for at kvalificere sig i Finland, er Allan Johansen med 9 point. Og med billederne af de 3 bedste i den danske VM-kvalifikation af tonerne af nationalsangen, siger Nick Horup og Tommy Knudsen tak for i aften, tak fra Vojens Speedway Center.